Du har aldrig malet sådan naturalisme straightforward? Nej, det tror jeg, det har jeg ikke, nej. Selvfølgelig bygden, den kan skimtes i bunden, hvis man kan forbinde det med en bygd, men i min verden er den ikke så vigtig længere. På Færøen har vi meget de her mørke dage, men så kommer pludselig den her lysstribe ned, og den varer måske kun i nogle få sekunder. Og det er den, jeg prøver at fange. Altså det der land, der har også klima med solen, der kommer op? Ja, det er det. Det er det. Okay. De her kubistiske fjeld. Ja, det er ikke så abstrakt. Altså, jeg har taget det her billede frem i dag for sjov, fordi at jeg ligesom kunne fortælle lidt om min... Hvor længe siden er det, du har malet det så? Det er 12 år siden. Ja, okay. Ja. Hvornår har du malet det her så? Det billede, det er malet i det er 2011. Ja, du spurgte mig, der startede med, hvordan, eller hvorfor, jeg maler. Jamen, eller hvorfor maler du, som du på gør? På den måde, ja. Ja. Jeg vil sige, det, at jeg kan ikke lade være med at male, fordi at det er blevet min... jeg er blevet afhængig af det. Hvad har du lavet inden, så hvis du har lavet noget inden? Altså? Ja. Altså, jeg er uddannet radiomekaniker, og de første 15 år, jeg malede, havde jeg mit andet job ved siden af. Jeg tror, jeg brugte næsten kun aften og nat og sådan noget. Hvor gammel var du, da du første gang altså, blev fascineret af at skabe malerier og begyndte jamen, at gøre det? Jamen, jeg har altid godt kunne lide det der, men altså, da jeg selv ligesom går i gang med at male og rigtig bliver fascineret af det, der var jeg 27. Var der nogle særlige begivenheder, eller var det noget, der kom af sig selv? Eller hvad? Jamen, det var lidt mærkeligt, fordi jeg har altid været sådan aktiv inden for idræt, og jeg var fodbolddommer, og så pludselig en dag, så tænkte jeg, at jeg bruger alt for meget tid på det her, og den vinter, synes jeg, jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg fik lyst til at træne mig på sådan et malerkursus. Og vælede det kun en dag om ugen. Men det var meget hurtigt, at jeg blev meget, meget bit af det, og indrette mig et rum i mit hus, og sådan startede det. Okay. Og jeg kan også huske, første gang jeg sendte et billede til en udstilling, og, eller det var en censureret udstilling, og fik et billede med, hvor glad jeg var, og så blev man sådan rigtig, rigtig ivrig og få lyst, og så, ja. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal fortælle, men altså første gang, jeg fik billeder på en udstilling i Danmark, det var også en censureret udstilling. Det var i 1993. Jeg kan også huske den dag, at censoren ringede til mig og fortalte, at jeg havde fået de her tre billeder med, hvor glad jeg var. Og jeg tog ned til Danmark og var med til den her finansiering, og det var ligesom starten på, at det kom mange gallerier. Og hvad var det for en udstilling? Det var den hed Kunstnernes Vinterudstilling. Den blev holdt i Sønderjylland. Men det vil sige, altså mange gallerier, det vil sige, nu er du etableret kunstner, kan man sige? Ja, det kan man sige. Altså, jeg har fået nogle gode aftaler, både i Danmark og i Norge og Island og Holland, Tyskland, Frankrig og så. Ja, mange steder, ja. Tak skal du have.